Siap, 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 siap. Spil bolden op, Jens. Op til ham. Godt dækket, godt dækket, godt dækket, godt dækket, godt dækket. Astrid. Kom, Magnus. Alfred er klar til at hjælpe. Sådan der, Alfred. De seks mand, de seks mand, de seks mand, de seks mand, de seks mand. Rolig spilbold. Thank you.
Kom, Magnus! Ned. Ej, det er flot. Vi er hej. Hjælp!